jo stormer ind med alle mulige mærkelige danske Facebook-parodier. Så jeg tror, det er på tide, det bliver lagt på hylden og giver mig lov til at give noget sjov kommentering i stedet for. Den første, vi skal tage hånd om, er Esben Lindel. Jeg vil gerne have lov at sige, inden jeg træder speederen i bund, at vi har med en meget venlig person at gøre. Men med det sagt, så er der virkelig mange gange, hvor han virkelig har bare sat mit pis i kog. Jeg sidder bare for mig selv en eller anden dag, og så lige pludselig så er hans ansigt dernede i venstre hjørne. Og efterfølgende får jeg følgende besked fra ham. Hej, jeg har længe tænkt på noget. Kunne du ikke tænke dig at lave en YouTube-video, hvor du bare klasker mig helt vildt meget og siger, at jeg er bare en lille dreng, der prøver vi ligesom Jeppe Vest og Benjamin Lasnier, og jeg er bare en lille like-hunter. Okay, Esben, det er meget fint, du har en passion for blogging, men det her, det er fandme for meget. Det er både mærkeligt og bekymrende. Og så går det fandme også under sexikane. Hvad fanden tror du, jeg er den type, der bare går rundt og spænker små drenge for, at de kan få flere likes, så jeg kan få en plads i spjæld? Og ikke nok med det, så reklamerer du i spandevis på Facebook. 650 likes, så synger min ven i aften. Fint nok altså. Skriv det én gang om dagen. Kraftedeme ikke 100 gange for pokker. Og helt ærligt, så tror jeg, at din ven sikkert synger lige så dårligt, som dem, der stiller op i X-Factor. Jeg er i et højt gear, så lad os snakke om Carol. Carol er en helt igennem like-hunter, og det kan der bare ikke ændres på. Han kan ikke kategoriseres som noget andet. Hans blog består kun af ting som for eksempel like det her, hvis du har drukket vand før. Man skulle tro, at din blog var ment til andet end mennesker. Altså prøv nu at høre her, Carol. Tror du ikke, at alle mennesker har drukket en eller anden form for væske i deres liv førhen? For helvede, dengang vi var små gylpende babyer, der havde vi alle sammen en pad, vi kunne stå og suge på hele dagen. Og den var fyldt med væske. Hvad får dig til at tro, at det du skrev var intelligent? Og jeg håber inderligt, at dem, der liker det du skriver, griner af dig og ikke med dig. Fordi det der, ej, det kan man ikke. Det eneste, der fik mig til at køle en smule af, var Markas respons. Oh my Jesus Christ. Det var så ikke meningen, at I skulle like den status, jeg lavede i går, altså. Jeg synes bare, det var mærkeligt, at der var en dreng, der kunne lave sådan en status, om han har drukket vand før. Den næste, vi skal til, er Ronny Garner. Jeg er sikker på, at de fleste har hørt om ham, fordi i den sidste uges tid har han fået 70.000 likes på hans Facebook. Holy fucking shit! Han er kendt for sin mindre platte humor, som jeg sikkert også selv fyrer en gang imellem. Men hans humor ligger bare på sådan et niveau, at man kun kan holde af ham. Han gør tingene så simpelt, altså lad os lige tage et eksempel. Ja, som I kan se, er jeg helt alene i mit hjørne. Men man må bare huske at se lyst på tingene. Fordi jeg er jo faktisk ikke helt alene. Jeg er jo sammen med Tom. Fordi mit værelse er helt tomt.